Velkommen til jer alle sammen. Og velkommen til de 37 kunstnere, der udstiller rundt på øen. Årets tema lyder, herfra min verden går. Og det har kunstnerne forholdt sig til på mange forskellige måder. Temaet kan også pege på det meget omtalte problem, der er for tiden i Danmark med udkantsdanmark. Det kan jeg så supplere med i år og citere vores dronning, Margrethe, som i en interviewbog lige for nylig har udtalt, at hun bryder sig slet ikke om ordet udkant. Hun ville allerhelst smide det i den sproglige brokkasse. Jeg blev inviteret til det anden gang, jeg siger noget. Første gang, der stillede jeg op og sagde, jeg ikke andet et klap om kunst. Det gør jeg stadigvæk ikke. Og Kirsten var forleden deroppe og afleverede et rigtig flot oplæg, der er lavet i forbindelse med det her til min kone. Og så siger Anita, hvad I tænkte jeg, han skulle sige? Han aner intet om det der. Det er sgu lige meget, siger Kirsten. Bare han fortæller, hvor meget det betyder for Læsø. Og det har jeg så set tænkt over lige siden. Nej, I hører mig. Jeg kan bare gå lidt længere væk. Og alligevel så betyder, jeg tror kunst betyder noget for alle, og så er det forskelligt, hvordan det betyder noget for nogen, og om det overhovedet skal betyde noget, og hvad det betyder. Det er mere det. Hvad betyder det der? Det er det spørgsmål, som jeg har stillet mig selv, når jeg har kigget på et billede eller et eller andet. Jeg fatter det simpelthen. Ikke et simpel. Jeg har en stor tatovering på ryggen, og hende, der laver den, hun hedder Trine. Hun er sådan en lille en, som vi andre vil løbe skrigende bort fra, med store ringe i ørerne og alt muligt. Og jeg kan godt lide nordisk mytologi, fordi Poul han har fortalt mig om det, dengang jeg var lille. Han står derovre. Så jeg har Thors hammer, og Thors skede og Odin og alt sådan noget. Må vi se? Ja, det kan vi jo ikke se. Det er også kunst for mig. Mit navn er Lotus, og jeg vil i dag læse en tekst, som er skrevet til anledningen. Inspireret af Læsekunstfestivalens tema i år. Herfra, hvor min verden går. Og stedet, hvor vi står på, saltsyderiet, jordens salt. Herfra, hvor min verden går, falder salte tårer, der tørrer ind mod huden, fordamper, sidrer i luften på de varmeste sommerdage, bliver til dalende snefnug en januar morgen, hvor alting står skarpt og koldt i dansimands forblæste klima. Salt syde med mig. Jeg er også jordens salt. Det er et nummer, som er lidt særligt, fordi at det hedder Manar, og ordet Manar, det kommer fra Hawaii. Og det, som er særligt med det her ord, det er, at det er manifesterende. Så når man siger Manar, så manifesterer man den tilstand, man har, når man gør det. Smelting away. The power in the new world is here to stay.
Something is calling me in between nights. Out of the blue, I'm in contact with guides. They're bringing me home, they're bringing me ease. They're healing my soul with wisdom and peace. Bye bye. Jeg kom tilbake, men hun får regningen. Så kom den ud af mørket, ja, og ind i lyset. Ind i lyset. Tak skal du have. Ej, ja, ja, ja. Nej, ja, vi tager det i det eneste her.